Hej, jeg hedder Ulla. Jeg står her på en skole i Aarhus for at hjælpe lærere og skoleledere. Sagen er, at mange kan opleve frustrationer i forhold til at nå det faglige, man har planlagt. Enten når det sociale fylder rigtig meget i klassen, eller når eleverne er på helt forskellige niveauer. Og her kan det gøre en stor forskel at samarbejde med frivillige. Et eksempel er vores skoleonkler eller voksenvenner, som giver en hjælpende hånd direkte ude i klassen. Men der er mange andre muligheder, og derfor er jeg ansat til at styrke jeres samarbejde med frivillige. Jeg kan både skaffe de frivillige, der gør en forskel i jeres undervisning, og så kan jeg sørge for det formelle, så den professionelle sikkerhed for vores børn og vores forældre er på plads. Tag og ring til mig på 61 55 85 61. Og husk, i Aarhus skal det være sjovt og let at samarbejde med frivillige.